got it. Yeah, that's weird. Ja, der ist wer. Hvordan går det? Hvordan går det? Det går godt. Det går godt. Hvordan går det? Det går godt. Det går også godt. Tak for i dag. Selv tak. Vi ses i morgen. Ja, hej hej. Jeg synes, det er sjovt at lære dansk, og jeg lærer noget nyt hver dag. Jeg kan godt lide at lære om unik kultur, men jeg synes, at det er svært at udtale dansk, fordi udtaler er anderledes end jeg tror. Jeg vil anbefale mine venner at lære dansk. いやうちは Ja. ja dansk og det er Det er så- dansk fest. dansk. Ja. Hvis mennesker ikke gør dansk traditionelt, Ja. det kan lustigt. Så kan de miste det. Hvad har I snakket om? Nu skal vi se. Og AI, spatial. Men mange mennesker har også flere opgaver. Nu arbejder jeg på skole for ekstra undervisning. Så når jeg undervisning i engelsk til børnene vil gerne lære i engelsk, fordi undervisningen er mennesker, mig, ikke AI. Ja. Børnene vil gerne være sammen med mennesker. Ja. Børnene vil gerne have menneskelig kontakt. Ja. Menneskelig kontakt.